hej. Kender I det, man har lyst til at lave en video omkring sig selv? Og så tænker man, jeg er ikke lidt kedelig at lave noget om. Og så tænker man, det er sgu ikke nogen, der gider at se. Så tænker man, han er sgu da ikke. Nej. Hvor er det hårdt at være fanget i den tankegang. Det er også et forsøg på at komme væk fra den tankegang, jeg laver det her. Lige den her. Det er direkte ubehageligt. Ikke at kunne have en eller anden idé om, at man har lavt selvværd og sådan noget. Det er noget værd vås. Andre har påduttet en. Selvfølgelig er du det vildeste, bedste, største i hele verden. For hvad regner du egentlig med, du er? Nå. Og hvad bælger de sig egentlig ind? Nå. Men I skal lige se det her træ. Det er altså vildt. Prøv lige. Vi skal se. Hvordan skal jeg forklare det? Gren eller rod stikker ud. Og der er hul under. Nå. Sådan. Der var lige et afbræk. Jeg har behov for at lave video omkring mig selv. Eller hvad nu jeg laver video omkring. Lige nu er det mig. Der er på billedet. Det er også okay. Da jeg var på vej herud, så gik jeg også og begyndte en lille smule tvivl om, hvad i verden jeg skulle snakke om, og det skulle handle om, og hvad ville jeg være det værd at fortælle og filme om. Men noget af det sjoveste, der skete på vejen ud, jeg fik faktisk en af de der aha-oplevelser, der nogle gange sker, når man mindst for det første venter, men nogle gange så spiller universet ind på en eller anden måde. Nå, jeg mødte en på vej ud, og du ved, man siger hej, når man går forbi. Kan jo gøre så meget andet. Og det var som om, der lige var en forbindelse et eller andet sted mellem os. Andet end den der, man går forbi hinanden og siger hej. Så jeg vendte mig om, og så sagde et eller andet, og så endte vi med at bukke mod hinanden på samme tid-agtigt. Så det var fuldstændig korrekt antaget. Men det er svært ikke at se det som et tegn på, at jeg gør det rigtigt. Jeg laver den her video rigtigt. Jeg laver det her sted rigtigt. Det jeg gør nu er rigtigt. Så må jeg jo gøre det ud fra den devise. Og det kan da godt godt være, at alt, hvad jeg siger og gør på den her video, er rigtigt. Man må næsten gå ud fra. Også hvordan den ender ud. Må man jo gå ud fra. Og nu er jeg ude i et eller andet sted, hvor jeg er ikke sikker på, at der længere er en sti. Undskyld, jeg blev helt salig i et øjeblik. Det er skønt at være her. Jeg har behov for at lave og være mig selv på en eller anden måde i hverdagen, hvor jeg ikke rigtig selv kan. Jeg er single forresten. Bare så I ved det. Nej, men pointen er, at jeg har brug for at fortælle om mig selv i et eller andet omfang mere end det, jeg tænker på, hvem jeg selv er hver dag. Så det her er også et forsøg på det. At få mig ud. For min egen skyld, for mig selv. Forstår mig ret, jeg er også sikker på, at I er lige så fantastisk, som jeg er. Men lige her er det mig. Jeg kan mærke selvtilliden bobler ind i mig lige nu. Det er sgu da skønt, ikke? Ja. Jeg vil lige sige til dem af jer, der ikke lige nødvendigvis har set det, eller mangler at få det at vide, jeg elsker jer. Så I er sikre på, at der er nogen, der elsker jer.
I behøver ikke at danne bånd til mig, bare fordi jeg siger, at jeg elsker jer. Det trives jeg personligt ikke særlig godt med selv, da jeg har en tendens til at binde mig til for mange mennesker. Færre råd, kan jeg fortælle. Men jeg elsker det over alligevel. Giv jer tid til at elske jer selv. Også. Det har I behov for. Giv jer selv en krammer. Giv jer selv et kys for fan. Nej, ikke på hånden der. Ja, mentalt kæmpe kys på med tunger det hele. Det er da dejligt. Yep. Men jeg har fundet en sti. Den går begge veje. Og jeg tror, jeg gætter, hvor jeg er henne. Men jeg slutter af for her. For nu. Pas godt på jer selv, ikke? Det er det vigtigste.